Traditionen tro, så har vi den årlige BIP-test for at teste, om hvordan folk de står efter en lang og tiltrængt ferie. Så har vi også haft lidt andre fysiske test, hopetest, sprinttest, for at se, hvor folk er rent fysisk. Så det er det, vi er i gang med. Som I kan se bagved, så er de i fuld sving, og de er kommet langt, mange af dem, der løber. Så jeg synes umiddelbart, det ser rigtig fint ud. Jamen selvfølgelig er det hårdt. Vi presser os jo alt, hvad vi kan for at yde alt, hvad vi kan. Så det giver sved på panden og høj puls, så der er gang i det. Det må man sige. Jamen der har været en hoppetest, der har været sådan en agility-test, sprint med vendinger, og så har der været en 30 meter sprint-test, og så kører bippen herinde bagved os. Jeg vil nok hellere ud på banen med en bold, men det er åbenbart det, der skal til, og så tager vi det i stiv arm. Hvordan har du det for? Jamen, udmærket, synes jeg. Den kan selvfølgelig godt være bedre, men det tager vi igennem opstarten, så vi står skarpest til første turnering.